Velkommen til. I dag der kigger vi på Audi e-tron. Audis faktisk første elbil. Og ja, der er nogle rimelig gode, interessante ting ved den her. Først og fremmest så tager vi lige en 5 gode ting omkring den, og så 5 dårlige. Nummer 1, det er bilens lysshow. Bilen har sådan helt vilde lyseffekter, når man låser op her på bilen. Så laver den sådan en her, og når man åbner døren her, så holder hånden herunder, så kan man se, at der er lys på jorden. Det har Audi altid været rigtig gode til, og det samme bagpå er der også lys. Nummer 2 ting, det er, at lysshowet ikke engang stopper udenpå bilen. Hvis man går ind i bilen, jeg ved ikke, om man kan se det, men så er der lys i dem her, i kanten hele rundt. Så der er lys i sikkerhedsselåsen. Det er faktisk rimelig smart. Så kan man faktisk finde den om natten. Om dagen er det selvfølgelig fuldstændig ligegyldigt. Nogle tre fede ting ved e-tron, det er, at de her sidespejl er kameraer. Det vil sige inde i bilen. Prøv at se. Så er der skærme i siden af døren. Og det samme over på den anden side. Hvad sker der? Så der kan man se, altså i siden af døren for at se bagud, så der er ikke nogen spejl i bilen. Man kan så også vælge at få den med spejl, men den her har ingen spejl. Så har man altså kamera for at kigge bagud, så kan vi se min hånd her for eksempel. Wow. Nummer 4 fede ting, det er, at skærmen her, den kan ja, nok lige så meget som PlayStation 5. Men mere vigtigt, det er, at man faktisk kan mærke, når man trykker. Fordi at der kommer sådan en lille feedback fra skærmen, sådan en haptic feedback, tror jeg, det hedder. Hvor at, man kan mærke en lille vibration i skærmen, når man trykker. Så man er faktisk sikker på, at man trykker på en knap lidt mere, end hvis man bare trykker på en normal touchskærm. Det er rimelig smart. Nummer 5, det er, at kvaliteten her inde i bilen af interiøret, det er super lækkert. Lækker Alcantara, lækker læder. Og ja, hele vejen rundt omkring her i førersiden og som bagved. Det er måske også grunden til, at bilen kostede 1 million for ny af. Nu er vi nået til 5 mindre gode ting omkring Audi'en her. Og ja, den har jo 3 skærme herinde i interiøret. Den har jo den her skærm heroppe. Mega fed skærm, har altid været mega fed i Audi'erne. Og så er den skærm her i midten, den er også ret god. Ja, kan lige så meget som en PlayStation 5. Og så har vi skærmen hernede. Og det er der problemet ligger, fordi at, det er en touchskærm. Og når man skal styre et klimaanlæg, den er kun lavet til at styre klimaanlæg, den her. Så bliver det rimelig svært, mens man kører bil, så er det sådan noget, wow, op og ned, og man ved ikke rigtig lige, hvad man laver, fordi man skal faktisk kigge ud og vente ud, mens man kører bil, så skal man lige kigge på vejen, og så får man trykket lidt forkert, og så lige pludselig så står man bare på at have sat sædevarme på sin moster, der sidder ved siden af, og sådan, så går det helt galt. Ja, så det kunne godt have været knapper her nu. Nummer 2 ting, det er jo en elbil, og for fanden er der så paddles. Se, der er paddleskifter her bag ved rattet, og det er fordi, at man kan simpelthen styre, hvor meget bilen den regener med de her paddles her. Det fungerer fint, mens man er ude at køre, men for det første så er der byttet rundt på paddlesene. Så plus, det vil man tro, okay, det giver mere regen, men, altså at bilen bremser mere og oplader mere på batteriet, mens man kører, men det gør det ikke. Det her, det fjerner regen, og den her herovre minusen, jamen den tilføjer mere regen, så bilen bremser mere på, hvad kan man sige, med de elektriske motorer. Og det er totalt omvendt og underligt. Og en anden ting er, at efter man har kørt lige lidt og har regen på, jamen så resetter den, og det forstår jeg ikke, det er bare mig, der laver en anden fejl. Det tror jeg højst sandsynligt, det er, men den resetter simpelthen regenen, så der ingenting er på, sådan, så man bare coaster eller triller derudad. Det er nummer 2 ting. Lidt nørdet, lidt forvirrende, men ja, det kunne godt laves bedre, tror jeg. Den tredje ting, det er her om bagved. Der er der egentlig super lækker. Der er mega godt at sidde. Alt er godt. Klimaanlæg, lækker. Men se hernede, hvad sker der her? Så er der 2 USB-stik, som sidder der, hvor ens fødder er, hvis man sidder i midten. Så man kommer altså til at sparke til de her USB-stik hernede. Og så udlægger man til ledning og indgangen osv. Man ved bare, det er made for disaster, det her hernede. Det er altså ikke godt. Noget til nummer 4. Dårlige ting. Det er ret svært at finde dårlige ting efterhånden længere. Prøv at se, hvis man stiger ind i bilen her. Så vender den her skærm her i kørselsretningen, og ikke vandret, hvis man kan kalde det det. Så man ender med ja, ikke at se lige så fedt på skærmen som herover, hvor man kigger sådan direkte ind i skærmen. Der vender den sådan lige mod ens hoved. Der er også 2 USB-stik foran, og det er mega fedt, der er både USB-stik foran og bag, men der er ikke nogen af dem, der er USB-C-stik. Man kan godt have lavet en af dem til USB-C-stik foran og bag i stedet for 2 foran og 2 bagved. Ja, det var den femte ting. Tak fordi I gav os med på Audi e-tron her. Det er den her helt vilde, faktisk ret fed, blå farve her. Hvis vi finder den her, jamen, så find den på klimabiler.dk, eller så kan I finde mange andre Audi e-tron, og selvfølgelig mange andre elbiler og hybridbiler. Ellers så ses vi selvfølgelig bare i den næste video. Hej!